Thomas Bo Larsen, født 27. november 1963, er en dansk skuespiller. Larsen er uddannet skuespiller fra Odense Teaterskole i 1991, og han fik sit gennembrud i den Oscar-nominerede kortfilm Sidste omgang i 1993. Han har medvirket i talrige teateropsætninger på blandt andet Café Teatret, Østre Gasværk Teater, Avenue Teatret og Det Kongelige Teater. Bo Larsen er især kendt for filmene De Skrigende Halse, 1993, Ondt Blod, 1996, De Største Helte, 1996, og vinderen af Kritikerprisen i Cannesfesten, 1998. I 1997 vandt han en Robert for årets mandlige hovedrolle i De Største Helte og i 1999 endnu en Robert for birollen i Festen. Blandt nyere film er han især kendt for Mirakel, 2000, Monas Verden, 2001, Den Gode Strømer, 2004, Store Planer, 2005, Solkongen, 2005, Lotto, 2006, og senest Jagten, 2012. I serien Bedrag på DR2 med premiere i januar 2016 har han en af hovedrollerne som politibetjenten, Mads Justesen.